Vi var til kickboxingsinstruktørkursus i går, og i dag så vil jeg bare lige gennemgå de teknikker, vi lærte. Det var meget basalt, men der var alligevel nogle store forskelle i forhold til Kyokushin. Først og fremmest, når vi slår, så kører de meget krydsslag, jab, sted. Og de er helt tilbage her, hver gang jeg genererer noget kraft. Og en ting, som vi godt kan have tendens til i Kyokushin, er at lade paraderne falde lidt. Her, så hver gang vi støder, har vi paraden op til kinden og går lidt ned hele tiden her, for at beskytte vores ansigt. En af de første kombinationer, vi kørte, var jab, jab, langt sted. Ser sådan her ud. Og allerede nu har jeg svært ved ikke lige at tabe hænderne. Så det er virkelig en god ting at huske sig selv på. Der. Og pudeholderen fik vi også nogle gode tips til, som at Omar han ligesom laver nogle sådan tabs, når jeg slår, så jeg får ikke overstrukket, og Omar får ikke så ondt i hænderne, men også at det giver et mere realistisk sammensted. Prøv lige at se, hvor overgørende det er. Prøv igen. Lige præcis. Bagefter så kørte vi jab, jab, langt stød, og så kørte vi et hook her. Og det er jo op til templet, tændingen. Nu kører vi der. Der. Så tager lige en til. Der. Husk igen, hele tiden fokusere på, når vi slår, at vi beskytter vores hoved. Og så kører vi jab, jab, langstød, hook, op til kæben her, men langt. Okay. Det var ikke fedt at prøve at lege med den her nye distance. Og vi kan også bruge vores krydsstød, dem vi har lært, til at f.eks. at slå skråt over i leveren, når vi træner karate. Man kunne køre bryst, skråt over i leveren. Det skal vi godt begynde at lege lidt med. Så det var fed inspiration, og her er der nogle teknikker.